Jeg er super Signe, den gode lærer. Og jeg er den dårlige lærer. Og jeg er Olga Dyster. Og vi lever! Og jeg er Hal Koch. Demokrati er en livsform, derfor er det vigtigt, at vi får inkorporeret det hos de nye generationer, hvor skolen er central. Ja, i den gode undervisning er der både dialogbaseret undervisning og medbestemmelse. Nu skal vi se eksempler på en skole med og uden demokratisk dannelse og medbestemmelse. Sæt jer ned, mark ret og gør som jeg siger. I skal lave hele bogen, uden at snakke sammen. Ej, jeg kan bare mærke, at mit engagement forsvinder nu. Det kunne være meget sjovere, hvis vi fik lov til at bestemme. Bare en lille smule. Det er jeg ligeglad med. Jeg er lærer, så jeg ved bedst. Ja, og lad os nu prøve at se, hvordan det ville se ud, hvis eleverne havde medbestemmelse. Nå elever, planen for i dag er, at vi skal arbejde med fremlæggelser om regnestrategier. I må selv vælge, hvilken strategi I vil lave, og hvordan I vil fremlægge den. Grupperne må I selv lave, så I finder nogen, der vil lave samme strategi. Yay! Super Signe strikes again. Nu har jeg vildt meget lyst til at engagere mig i opgaven. Jeg kan bedst lide diamantmetoden. Det kan jeg også. Skal vi ikke lave det sammen? Jo! Woo! Ifølge Olga Dyster og Hal Koch, så er dette den optimale undervisning for at danne eleverne til et demokratisk samfund. Det står også i folkeskolens formålsparagraf.